Og nu, mine damer og herrer, skal vi til noget helt nyt, vi aldrig har prøvet før, til Danish Game Awards. Vi skal til at uddele en helt ny pris, nemlig prisen for årets gamer. Ja, spredt stemning i salen. Ja, det er også okay. Ja. Det skal nok. I skal nok få mulighed for at klappe de her drenge. Bare rolig. Det her er en helt ny pris. Og grunden til, at vi har valgt at lave den, er, fordi vi vil gerne hylde og hædre de tusindvis af danskere, der lever og ånder for en oprigtig passion for computerspil. Derfor har vi bedt Game Reactor, Eurogamer og Pixel TV om hver især at kigge dybt ned i deres community, og hver især nominere én person til at komme ud og være årets gamer. Og den første, der er nomineret, er fra Pixel TV, Daniel André Pedersen. Kom her. Lykke, Daniel. Oh, du stiller dig herover. Du stiller dig der. Der. Sådan der. Daniel for fanden. Daniel, som står her, er blandt andet blevet nomineret, fordi han har været gamer, siden han var 5 år gammel. I dag går han på HTX med planer om at læse kandidatuddannelse i spil på ITU bagefter. Og det, der skal jeg lige høre dig, Daniel. Hvad er det helt præcis, du har tænkt dig at gøre bedre i fremtidens spil, end alle de awesome ting, vi ser allerede nu? Altså, hvis jeg skal gå op på det næste niveau, måske en helt ny form for spilgenre, end dem, vi ikke har set nu. Hvis jeg kan komme på et eller andet god idé, det kan jeg vel nok. God idé, mand! Det er fandme ambitiøst, det der. Det kan jeg godt lide. En helt ny spilgenre. Den dag virtual reality bliver en ting, vil jeg gerne se et pornospil. Og den næste nomineret til at blive årets gamer ved Danish Game Awards 2015 er nomineret fra Eurogamer. Giv en kæmpe stor hånd til Christian Johansen! Lykke, Christian. Kom indenfor. Du står der. Du står der, du får den her. Christian arbejder som omsorgsmedhjælper på en specialskole for børn, der er såvel psykisk som fysisk handicappede. Og Christian, han er nomineret for hans kæmpe store passion for både gamle, såvel som nye computerspil. Det, jeg gerne vil spørge dig om, Christian, det er, dengang jeg var pædagogmedhjælper for 12 år siden, der brugte jeg det meste af min arbejdsdag på at snyde 11-årige ud af deres bedste Magic-kort. Hvilket spil kan du bedst lide at tæve dine institutionsbørn i? Det er bordfodbold. Bordfodbold? Ja. Det bliver man aldrig for gammel til. Den sidste er nomineret fra Game Reactor. Giv en kæmpe stor hånd til Carmilla! Okay. En hånd, hvis du stiller dig der. Sådan der. Tillykke med det, Carmilla. Nu, allerede nu fører du jo lidt i konkurrencen, fordi du er den eneste, der har valgt at blive præsenteret med dit online-navn, i stedet for dit borgerlige navn. Ja, det er tak. Og du har været gamer, siden du var 4. Ja. Jeg skal nok lade være med at spørge, hvor længe siden det var. Og du er blandt andet nomineret for din imponerende samling af gamle spillekonsoller. Ja. Hvor mange er du oppe på nu? 10. 10 gamle spil. Hvad er den ældste, du har? Super Nintendo. En Super Nintendo. Og min Game Boy. Og din Game Boy. Hvor tit bliver de brugt, de gamle af dem? Jamen, de kommer frem hver gang, jeg får et nostalgitrip, og det sker jævnligt. Især når jeg har familie på besøg. Min lille niece, hun synes, det er noget mærkeligt noget. Det er jo bare sådan en grim, firkantet, grå kasse. Og så sidder jeg og græder i hjørnet imens. Utallige timer underholdning i. Fantastisk! Giv en stor hånd til Camilla! Nå! Nu skal I bare høre, nu bliver det her spændende, fordi nu går der altså lige gameshow i den. Nu er jeg Hans Pilgaard. I er deltagere, I er publikum. Alle med på præmissen? Godt. Vi kører en masse spørgsmål af. Sandt eller falsk spørgsmål. Og I skal selvfølgelig svare. Hvis I mener, at svaret er sandt, viser I det her. Ja. Og hvis I mener, at svaret er falsk, viser I game over. Det er meget simpelt. Og selvfølgelig,
Er I selvfølgelig meget velkomne til at sidde og gætte med her i salen og derhjemme. Det håber vi meget. Og så, så har vi nogle duploklodser, som jeg har planer om, at vi skal lave med. Så bruger vi dem til at holde styr på, hvem der har hvor mange point. Og så tager jeg Christian på klodserne, og så bliver det dejligt og fantastisk. Og vi har selvfølgelig Camilla og Christian og Daniel her. Så skal jeg høre jer. Er I... det skal jeg måske lige fortælle jer, hvad det er, I kan vinde. I kan vinde æren! Ja! For det er jo det vigtigste. Og så udover æren får I selvfølgelig en Degas-statuette, og så vinder tredjepladsen et Turtle Beach Stealth 400 headset. Ikke at forveksle med Turtle Beach Stealth 300 headsettet. Og andenpladsen vinder et Turtle Beach XO7 headset. Og vinderen vinder en Xbox One. Og en PlayStation 4 special jubilæums edition, som der kun er lavet 12.000 af. Så det er altså, der er potentielt to nye konsoller til samlingen herovre. Og eventuelt to nye konsoller at starte en samling på. Eller et par konsoller, man kan sælge og købe bordfodboldbord for. Så! Det er meget simpelt. Her har jeg en masse spørgsmål. Hvis I står lige efter, jeg er færdig med de her spørgsmål, så har vi et sudden death bonus spørgsmål. Og I er selvfølgelig velkomne til at gætte med alle sammen. Første spørgsmål lyder... Woody Allen lægger stemme til hovedpersonen i Assassin's Creed Unity. Sandt eller falsk? Det er falsk. Det er selvfølgelig Dan John, som lægger stemme til hovedpersonen. Okay. Det vil sige, indtil videre er der altså duploklodser hele vejen rundt her. Godt, godt, godt. Men vi springer lynhurtigt videre til spørgsmål nummer 2. Det første Guitar Hero-spil udkom eksklusivt til GameCube. Sandt eller falsk? Det er helt forkert. Meget rigtigt. Godt arbejde. Okay. Ja, ja, ja. Kunne selvfølgelig også være, at I skulle begynde at svare noget forskelligt derovre. Men det er også fint. Indtil videre er der duploklodser nok to go around. Spørgsmål nummer 3. Hovedpersonen i Hitman hedder Agent 47. Sandt eller falsk? Det vidste I godt. Det er rigtigt. Det er simpelthen så rigtigt. Hold nu kæft, mand. Ej, nej, nej, nej. Der er simpelthen så mange duploklodser. Okay. Okay, jamen vi pløjer bare videre. Næste spørgsmål. I det oprindelige Pac-Man-spil optræder der 4 forskellige spøgelser. Sandt eller falsk? Jeg tror, vi skulle have lavet nogle svære spørgsmål. Det er meget rigtigt. Det er meget, meget rigtigt. Indtil videre... Altså indtil videre ser det ud, som om det er de rigtige mennesker, vi har valgt til at blive nomineret. Men det kan jo være, at det bliver sværere. Nu! Dragon Age Inquisition er det 4. fulde spil i Dragon Age-serien. Sandt eller falsk? Det 4. sagde jeg. For det kan ikke svare sabotere indbyrdes. I er konkurrenter for fanden. Kan vi nu ikke lide? Men I har så meget ret. Det er falsk. Der er selvfølgelig 3 spil, hvor i Dragon Age Inquisition er det nye. Hold nu kæft. Vi løber snart tør for glosser heroppe, kan jeg mærke. Nå. Næste spørgsmål. Luigi er Marios storebror. Sandt eller falsk? I har ret igen. Nej. Hvad fanden? Det er falsk. Jo, I har ret, for det er falsk.
Luigi er jo naturligvis Marios lillebror. Godt. Okay. Jamen indtil videre er der fuldt hus heroppe. Jeg kan eventuelt lige dreje den, så I kan se, at de er her stadigvæk. Næste spørgsmål. Spørgsmål nummer 7. Der er over 120 forskellige champions i League of Legends. Er det sandt eller falsk? Det kan godt være, at vi er nødt til at lave et eller andet med at give jer nogle skyklapper på eller et eller andet, så I ikke kan se ham, der tydeligvis ved det, der bare... Men I har ret. Det er simpelthen så dejligt. Der er over 120. 122, hvis jeg ikke tager meget fejl, men det må I ikke hænge mig op på. Okay. Ja, ja, ja. Altså, indtil videre er I det rigtige... Altså... Der er ikke nogen, der kan komme bagefter på, at det kan jeg klare meget bedre, mand. Alright. Hovedkarakteren i Far Cry 4 hedder... RJ Gale. Er det sandt, eller er det falsk? AJ. Jo. Tydeligvis. Du er for god til det her. Du skal ikke hjælpe de andre. Det er sandt! Giv mig nogle flere klodser, Christian. Nu fandme. Okay. Der er to spørgsmål nu, så går vi i sudden death. Spørgsmål nummer 9. Nikolaj Jørgensen var frontfigur på coveret af FCK's egen klubudgave af FIFA 15. Er det jeres endelige svar? Det er falsk! Det var Andreas Cornelius! Camilla bringer sig i spidsen! Camilla bringer sig i spidsen med Camilla. Det legendariske fodboldspil. Det er sidste spørgsmål, det her. Fodboldspil. Det legendariske fodboldspil. This is football. Havde den akkurat lige så legendariske Svend Gehrs som kommentator. Er det sandt eller falsk? Du er jo ikke bare svare det samme. Så vinder hun jo. Alright. Men det er sandt, og det betyder, at vi har en vinder! Hold nu kæft! Danmarks største lækkert. Film har fundet. Stor tillykke. Camilla! Men et godt arbejde. I skal nok få chance for at klappe, men vi er jo altså nødt til, inden vi begynder at uddele alt for mange præmier, så er vi jo nødt til lige at finde ud af, hvem der skal løbe afsted med henholdsvis anden og tredje præmien. Og det betyder, at vi skal ud i bonusspørgsmålet. Christian, hvis du vil tage... de her. Dem skal vi ikke bruge mere. Og så smid noget tøj for fanden. Vi kan sgu da ikke. Kom i gang med det der. Okay, drenge. Den her er kun til jer. I skal nu gætte, hvor mange personer, der har stemt på internettet til Danish Game Awards 2015, og den af jer, der kommer tættest på, vinder anden præmie. I siger et tal mellem 0 og en milliard. Og den af jer, der rammer tættest, rammer anden pladsen. Og vi har heldigvis god tid, så... 400.000 er et bud. 300.000. Det rigtige svar er 4.836. Og det betyder, at Daniel løber med anden præsten. Så... Det er optimistisk. Det var optimistisk, men det er dejligt hellere den vej. Hvis jeg havde sagt 12, havde det været endnu mere pinligt. Men det betyder, at tredjepladsen går til Christian, som vinder Turtle Beach Headset. Giv ham en stor hånd. Og det betyder også, at anden præmien går til David, som vinder Daniel. Det står ikke her. Til Daniel, som vinder anden præmien, og en endnu sejere headset på Turtle Beach.
Undskyld, Daniel. Og det betyder selvfølgelig også, at den første årets gamer nogensinde til Danish Game Awards, som løber hjem både med en Xbox og en PlayStation, er Camilla! Giv en kæmpe, kæmpe hånd! Sådan! Tillykke! Sådan. Det er lige til håndtasken. Nå, Camilla, inden du stikker alt for meget af, er der noget, du gerne vil sige? Vinderen snakker! Jeg skal snart have nogle nye møbler hjemme i stuen til alle de her maskiner. Held og lykke. Tusind tak. Giv en stor hånd. Årets gamer 2015. Okay, så kom ned af min scene.